børnetelefonen. Alle vores rådgivere optager samtaler lige nu, men bliv hængende, så kommer du igennem, så snart der er en ledig rådgiver. Hej, det er børnetelefonen. Hvad kan jeg gøre for dig? Jeg har et problem. Først skal jeg høre, hvor gammel du er. Jeg er 14. Okay, hvad kan jeg hjælpe dig med? Jeg blev mobbet i min klasse. Ja, hvordan bliver du mobbet? I 3. klasse begyndte de at kalde mig tyk, så jeg sultede mig selv. Så du prøvede at blive en person, de gerne ville have dig til at blive? Jeg ville jo gerne have venner. Det forstår jeg godt. Udmærket godt. Jeg løb drengene efter mig en dag efter skole, og de fik mig til at løbe om bag idrætshallen, og der begyndte de at tage på mig. Jeg prøvede at komme væk, men de holdt mig fast i en stilling, hvor jeg var helt låst. Det med drengene foregår stadig. Det går rigtig dårligt i skolen, for jeg kan ikke koncentrere mig om andet. Drengene er også begyndt at slå mig, og det stopper aldrig. Så godt. Har du fortalt det til dine forældre eller lærer eller sådan noget? Jeg har ikke fortalt det til mine forældre, og min lærer gør ikke noget ved det. Altså, hvis din lærer ikke gør noget ved det, så vil jeg råde dig til at fortælle dine forældre alt, hvad der er sket de sidste år, du går i skole. Kan det være, at du kan flytte til en ny skole og starte på det frisk? Jamen, mine forældre bliver sure på mig, hvis de finder ud af, hvad jeg har gjort mod mig selv. Hvad har du gjort ved dig selv? Jeg har skåret i mig selv. Jeg føler mig næsten usynlig. Hvorfor kan jeg ikke bare gøre det forbi? Du skal ikke føle dig usynlig. Men hvad kan vi to sammen gøre for at få dig til at stoppe? Jeg ved det ikke. Hvad laver du, når du slapper af? Jeg tegner. Skal vi to så ikke aftale, at når du får det dårligt, sætter du dig ned og tegner, i stedet for at tænke på selvmord eller at skære dig selv? Det synes jeg lyder som en god idé. Tak for hjælpen. Det var godt, vi fandt en løsning. Kan du have det godt? Hej hej.